Velkommen til Mental Vinders podcast, 1% bedre hver dag. Mit navn er Bjarne Nielsen, og jeg har din vært på podcasten. Dagens episode er anden del af den spændende samtale, som jeg havde med Jimmy Laugesen. Passioneret badminton-ekspert, kommentator på TV2, tidligere ungdomsverdensmester, landstræner for Østrig, Irland og dansk U19-landstræner. Vi har en snak omkring badminton, og selvfølgelig taler vi også omkring, hvad der kender sig en mental vinder. Og nu kommer anden del af samtalen. Der får du blandt andet 3 gode råd til, hvordan du kan blive mentalt stærkere, uanset om du brænder for badminton eller ej. God lyttelyst. Tak til denne episodes samarbejdspartner, Yonex. Yonex Scandinavia. Yonex er min foretrukne leverandør af sportsudstyr til ketchersport. Besøg Yonex Scandinavia på Instagram eller Facebook. Her får du historier om verdensklasseatleterne og nye produkter, som kan hjælpe dig til at få endnu bedre præstationer. Tak for, at du lytter med. Altså, hvem synes du, Jim, er din indsigt, når du kommer rundt i badminton Danmark? Altså, er der nogle rollemodeller, vi kan kigge til og lade os inspirere af, rent klubmæssigt, i forhold til det med værdierne og give plads til den enkelte individ og ikke bare køre egen dagsorden? Altså, længere ned? Du vælger selv, ja. Nej, men jeg synes jo, altså, det skal jo ikke lyde som en tung svale på Bluefield. Jeg synes rent faktisk, at der er mange, der gør, altså, der gør et rigtig, rigtig godt stykke arbejde, og der får folk ind i sporten. Det er bare, hvad er det rigtigt at gøre, når vi så har dem inde i sporten? Mm. Jeg vil ikke sidde her og nævne klubber, men der er nogle klubber, hvor jeg bare, altså jeg har for eksempel set nogle klubber, der har fået årets klub, hvor jeg tænkte, hvor kom det fra? Ja. Ej, hvor er det godt at høre. Jeg har hørt gode ting. Jeg har hørt et sted som Svenstrup. Ja. Har skabt en helt fantastisk... I Nordjylland. Hørte det lidt fra Jan Ø. Jørgens, der også er inde omkring. Ja. TV2 Sport nu. Men direkte hvorfor? Jeg skulle høre noget med det. Nogle frivillige mennesker, der gør super godt stykke arbejde. Og hvis Svenstrup kan levere, nu tager jeg bare dem, ja. Spiller eller et eller andet, hvor de godt ved, at hvad for en klub de er. Det vil sige, her til ikke længere. Mm. Vi er ikke til, at vi skal prøve at bygge noget på, vi skal i ligaen og købe alle kampe og hvad der siger. Vi er det, vi er. Vi vil gerne udvælge spillere. Jeg er stolt af at udvælge spillere, og jeg er stolt af at sende dem videre. Så er det, vil det jo være en ideel klub for mig. Ja. Og dem, der er mange svenstrupper igennem de sidste mange år. Men de, Bjarne, de er sjovt nok forsvundet igen. Mm. For hvad skete der alle de steder? Der blev ringet op. Det er du ikke hellere at spille her. Ja. Og der er det bare en anden generation i dag, de bliver hypnotiseret til at tro, at om så må jeg jo gøre det, så er det rigtigt. Og så glemmer de egentlig, hvad der er grunden til, at de spiller badminton. Ja. Og det går kun den vej. Nu, og jeg så har de spillet på et flot 3.-4. hold, og så er de stoppet igen, ikke? Jo. Jeg er i en større klub. Det er først i den klub, hvor de var, ikke? Ja, præcis. Og det er i hvert fald som badminton-træner, hvor vi begge to har været der, jeg er der så stadigvæk ungdomstræner i Gladsaxe Søborg Badminton-klub. Det er jo det her dilemma, jeg er i, fordi at forskning taler meget for, jamen altså børn, de er et præstationsmiljø i skolen. Lad nu være med at lave et præstationsmiljø i håndboldklubben, badmintonklubben, fodboldklubben. Så det er den ene del af det, det skal være lidt et frirum. Og omvendt, så det, der driver mig, det er at få lov til at udvikle spillere, eller jeg vil hellere sige unge, som bliver hele mennesker, men som også er gode til badminton. Og der er jeg i hvert fald i tvivl mange gange, altså i forhold til, ikke at jeg pusher, om jeg pusher for meget, eller, men jeg sætter en ramme, eller vi gør en ære i trænerteamet i Gladsaxe, og sætter en ramme for, hvis du bare vil spille en gang om ugen, så kan du gøre det. Vil du spille 2 gange, så kan du gøre det. Vil du endnu mere, så har vi en ramme og en mulighed. Men jeg synes, den er svær. Altså, og den anden ting, jeg får lyst til at sige, det, og som jeg hæfter mig rigtig meget, som du siger, det er det her med, hvad står I for i klubben?
Altså det kan jeg da sige, det kan vi blive endnu skarpere på, fordi som du siger med Svendstrup, jamen hertil, det er den rigtige klub for dig. Nu tror vi, som du også selv oplevede, det giver mening, at du træner et andet sted nu. Ja, det, skarpt, det. Det kan være. Altså, det er selvfølgelig også, nu er vi i Jylland, og nu er jeg nede på Lunds Fælde, så siger jeg også, der er også et problem, at vi er 19 år, så skal de studere, ikke? Mm. Der er jo en naturlig, jeg vil ikke kalde den flugt, men der er en naturlig ting, der sker der, og det kan vi jo altså ikke gøre noget ved. Nej. Og så er der selvfølgelig mange, og det er selvfølgelig, det ved jeg godt, det er der mange københavnerklubber, der lukrerer rimelig voldsomt på. Ja. Men det er stadig med til, i det store billede, at skabe nogle gode badmintonspillere. Mm. Skabe et stort bredt miljø. Det vil jeg stadig være stolt af. Ja. Og så vil jeg så bare sige, at det har jo altså kunne lade sig gøre før i tiden på en eller anden måde, for der har jo været meget stærke jyske klubber før. Ja. Klubber, snakker jeg om. Klubber. Ja. Ja. Så det er jo det der med, igen det der, hvad, jeg har jo helt tænkt på sådan, at tage en snak med nogle tidligere spillere, sådan, hvis man skulle lave en klub selv, ja. Nu, og prøve at starte en klub op og sige, det her det bliver på de værdier, vi har en erfaring med. Altså det kunne være rigtig, rigtig sjovt, og så kalde den et eller andet. Hvad skal kalde den? Den skal hedde noget med G i hvert fald, hvis du skal være med. Men altså et eller andet sted, hvor man har drager af den erfaring, man har, som spiller selv sin egen opvækst igennem. Og her snakker jeg, nu vil jeg ikke nævne navnet, men dem, jeg snakker med, det er toppen. Mm. Det er folk, der har vundet OL, VM og hvad det ellers er. Ja. Det er toppen. Ja. De er jo enige i det her. Jeg siger, mm. Jeg står ikke alene med den her, for jeg undersøger ting. Ja. Og der kunne du være sjov at starte en klub og sige, du melder dig ind her, fordi du vil spille her. Ja. Godt. Til træningen er vi sådan her. Og når du kigger der bagud, så er der ikke nogen mobil, der er heller ikke nogen far og mor. Nej. Og hvis du for øvrigt fokuserer på det lidt for meget, så skal du ikke være her. Og der er ikke, det kan ikke stilles krav andet end i det, vi er i. Altså de krav, vi har som værdier. Mm. I klubben. Ja. Det er det egentlig, og det er jo egentlig at gøre sit bedste. Når du til træning, det er at gøre sit bedste. Jeg har aldrig nogensinde hørt nogen, der har fået ballade for at gøre sit bedste. Altså, det har jeg ikke. Og hvis ikke du gør det, og du ødelægger træningen, jamen, så er konsekvensen ikke, at du bliver... Vi tager en snak med dig om, hvad er det, hvorfor? Og hvad sker der? Hvorfor føler du sådan her? Men det, sådan er det her. Og hvis du bliver ved med det, og du bliver ved med at tage det der hjem, så går det, at du skal bad. Ja. Og så er det altså ikke, Bjarne, min skyld. Det er ikke trænerens skyld. Nej. For det er også det, der sker for mig. Det er altid trænerens skyld. Mm. I dag er det trænerens skyld. Det havde jeg altså ikke. Det var altså, altid peget på. Altså, nu var det også utroligt svært at pege på Mikael Willesen og Jens Peter Nyhoff. Men altså, forstå mig ret. Ja. Og det kunne bare være sjovt at starte en klub fra bunden af med, kan man sige, nogle af de værdier. Og, der, og du trænede også på den tidlige årgang, der trænede du det, du skulle træne. Det vil sige, det er ikke den her, som jeg også, nu kan man sige, kvær jeg har været igen, så har jeg også oplevet mange, der kom til der spurgte, I vil gerne spille her. Jeg siger, det er dejligt nok med. Hvor mange morgentræninger har I? Ja. Ved hvad? Snakker jeg om morgentræninger? Ja. Ja. Nu har de så fået det, ved om det er, ja, ja. Det er langt siden her. Hvor jeg siger, okay, så fandt jeg ud af, at lige pludselig så var skiftet på, hvor mange træninger man havde. Ja. Der var ingen, der kiggede på, om træningerne var gode. Nej. Der var ingen, der kiggede på, om der var kvalitet i træningen. Så det er jo også det, jeg har set derude. Du har 8 træninger, men det er på 50%. Mm. Det foregår. Ja. Og ellers er 3 i en tidlig alder, hvor der er fuld gas på. Og de der morgentræninger, hvor folk træner klokken, hvad har jeg set, 5:30-6 om morgenen for inden skole, hvor børnene, de ligner... Altså, de ligner mig, efter jeg har været nede på Berlin bare hernede, ikke, til klokken, til klokken 5 om morgenen, ikke, og trager hjem, ikke? Ja. Absolut ikke kvalitet i det eller noget som helst. Men det er noget, de tror, det skal vi gøre. Mm. Der er noget, det skal vi gøre, fordi ellers så er vi ikke med på toget. Jeg kan nævne rigtig mange, der har vundet medaljer gennem tiden, der ikke lavede morgentræninger som 11-årig. Ja. Ikke? Altså, eller 12-årig, hvad det nu er. Ikke? Og det er jo mere den, jeg siger, så kunne man prøve at starte en klub, hvor det er, så kunne det godt være, der var en enkelt. Lad os bare kalde ham Victor. Mm. Hans. Med et flot fornavn, ikke? Der ville det ekstra, men det var der også plads til. Ja. Men de skulle da ikke tvinges til det. Nej. Så det var bare en tanke. Mm, fedt. Tim, nu prøver jeg lige at gå ud af badmintonverden, men sådan, hvis der sidder nogen, der lytter med, og siger, jeg kunne godt tænke mig at få 3 gode råd fra Jim, dagens gæst,
til hvordan jeg kan blive mentalt stærkere, fordi jeg har nogle mål eller drømme, eller jeg vil gerne have bedre relationer, whatever. Men det her tre gode råd til at få et mentalt stærkere sind, mindset. Hvordan vil de lyde? Med udgangspunkt i mig selv. Du må rigtig gerne bruge det selv. Ja. Jo, men altså, jeg synes jo, at være mentalt stærkere, det bliver du jo kun, altså når du, altså nu snakker vi ikke badminton, men mentalt stærkere, det synes jeg kun du kan blive ved, at du udfordrer dig selv. Ja. Det vil sige, at du udfordrer dig selv omkring mennesker, du er sammen med, dine venner, din familie. Du tør godt kaste dig ud i diskussioner, hvor du måske ikke er helt på hjemmebane. Fedt. Du tør især komme med din ærlige mening, uden at folk er enige. Ja. Altså, involver. Altså, der tror jeg, du bliver mentalt stærk, fordi du får den her mentale ballast i at turde gå ind i diskussioner og turde have holdninger. Og hvis du har det, så er du jo ikke rigtig bange. Altså, så er du jo ikke bange for at involvere i ting. Og nogle gange tør du også godt kaste ting i, hvor du virkelig godt ved, at du er på dybt vand, ikke? Men du tør. Altså, og så har du et argument eller et eller andet, så kan det godt være, at der er masser, der griner af mig nogle gange. Det kan godt være sort-hvid på den konto, ikke? Men jeg har jo også måttet lære, at jeg må jo give mig også, hvis du forstår, hvad jeg mener. Jeg må også lære af det, der kommer den anden vej. Ja. Så det synes jeg er en mental ting, at man tør det. Og du får en kæmpe mental ballast i at kende mennesker, i at lære mennesker at kende. Ja. Så det rent mentalt, der synes jeg, at det er en vigtig del. Så du sagde, udfordre dig selv, ja. Vær ærlig og involver dig. Ja, involver dig. At, ja, de hænger nok lidt sammen sidste. Eller et eller tre, er det, ikke? Okay, ja. Mentalt stærk. Altså, jeg vil et godt råd, hvis jeg skal lære, at en ting er virkelig dårlig til sig selv. Så er det, at og det er på nogle, nu er vi ude for badminton, og vi er ude for det er så på nogle andre parametre, man kan sige, hvor at få det gjort. Få det altså, gjort. Hvis du kender, ja, hvis du kender, kan man sige, din ikke dårlige, det er forkert, hvad hedder sådan noget, downfalls, din svage sider. Ja. Ja, ikke? Altså, ting, der betyder meget for dig. Ting, der, du, hvor du ved, at det gør dig glad, det gør dig stærkere, det gør dig, din hverdag bliver bedre, du bliver stolt af dig selv. Altså, du gør noget, der er vigtigt for dig selv. Ja. Som du selv bliver stolt af. Du gør dig selv glad. Får det gjort. Får det gjort. Får det gjort. Fordi hvis ikke, så taber du dig selv. Så tvivl om de to første, de egentlig kommer til at være der. Du må ikke glemme dig selv i det her, og gøre ting, der er vigtige for dig selv. Det er meget, meget vigtigt. Det er en lidt egoistisk tilgang til det, men det bliver du også nødt til at have. Fordi at jeg havde jo selv for 2 år siden, hvor jeg var nødt med kæmpe brag. Okay. I noget stress. Ja. Også lidt angst. Og der skulle jeg jo lære, hvad lige pludselig, og det virker som måske sjovt, men jeg er jo meget involverer mig meget, kan man sige, og glemmer mig selv nogle gange. Og glemmer også mig selv, måske i arbejde, og hvad det er. Så jeg fik ikke sagt fra, og fik glemt mig selv i det, og det ramte mig. Så jeg faktisk på et tidspunkt, jeg troede, jeg havde et eller andet med mit hjerte, eller okay. Der stod en og hoppede på min brystkasse. Ja. Og fik jeg selvfølgelig ikke gået til læge, og til sidst måtte Anders Bosen så redde mig også. Det gik jeg så til læge med, og så sagde han, du fejler ikke noget. Og det var altså en, altså, det var en øjenåbner, fordi jeg har jo altid været ubekymret. Ja. Men det var jeg ikke åbenbart. Altså, den ubekymrethed kunne jeg ikke bare bruge mere, fordi der var noget, der var galt. Der var noget, der var nødt til at tage fat i.
Og der måtte jeg begynde at tænke på, at der er altså nogle ting selv, Jim, du er nødt til at være, få gjort noget ved, for du også kan være der for andre. Og, ja, og jeg tænker også, at du siger, at det der, du må ikke glemme dig selv, kan virkelig det egoistisk, men jeg kan godt lide, at du har den her krølle på her også, og siger, at hvis jeg gerne vil være noget for andre, så bliver jeg nødt til først at, nu siger jeg, elske mig selv, eller passe på mig selv, for så kan jeg måske ikke være noget for andre. Og hvad bliver nej, det andre kunne jeg sige? Ikke. Altså, det kunne jeg ikke. Altså, jeg, og så igen, vil jeg så meget sige, kvæg den person, jeg har været, så havde jeg en masse mennesker, der hjalp. Og det var jo sådan de varme hænder, ja, som jeg har bygget op over mange år. Ja. Og det er derfor, det var min pointe i starten med, det er noget, jeg er stolt af. Ja. Ja, de varme hænder, dem har jeg bygget op over mange år. Og, ja. Altså, og når det virkelig, jeg faldt, så var der altså nogen til at hjælpe mig. Og også for steder, hvor jeg slet ikke havde regnet med det. Men det har jo også lært mig, at der er jo en grænse, Jim. Du kan ikke bare være et brallerhoved hele tiden og bare bumpe dig ud af. Ræs dig ud af. Og Ja. Stoppe op og sige nej. Men det er jo mere det der med at få det gjort. Så, få det gjort er jo også at sige nej. Ja. Lad være med at lave ja, måske vi kigger på det. Altså, det er jo stadig noget, jeg arbejder med i dag. Ja. Og så lige pludselig er jeg op med 20 aftaler. Ja. jeg var ikke hurtig til at svare dig, vel? Altså, det er stadig noget. Var det? Det kan jeg ikke huske. Altså. Det kommer an på, hvad man er, fordi min kone, hun er sindssygt hurtig til at reagere, og ja. Jeg reagerer ikke inden for de første 2 timer nødvendigvis. Jeg synes, det var fint, du reagerede der. Din responshastighed, ja, det var okay. Jeg er meget påpasselig med det der. Og det har jo også, det har jo skabt en anden del af mig. Det, altså, jeg vil jo nok have siddet og jeg ved i hvert fald mere, hvad jeg skal bruge min tid på, og hvad der er vigtigt for mig. Altså, ja. Jim Lausen går ture fra Frederiksberg have, der er altså stadig nogen, der griner af. Altså, det var ikke... Det var ikke gået tur, jeg går før tiden, vel? Der sidder jeg over på skærmen, ikke? Ja. Men altså, det er jo bare nogle ting, som man... og så lærte jeg, men altså, der skulle jeg jo hive mig selv op af en sump, og der skulle jeg gøre ting for mig selv, så få det gjort. Og det kæmper jeg med den dag i dag. Mm. Og det kæmper, fordi det er jo den her med, at man har gjort noget for sig selv, man er så glad, man er stolt af det, man har fået gået en tur, eller ja. Fik jeg udviklet mig på det, eller så fik jeg fikset det, og sådan noget. Ja. Hvor det arbejdsmæssige og alt det andet, det går jo egentlig fint. Mm. Men det var mere mig selv. Så et godt råd er, at når der er nogle ting, du ved, der gør dig stærkere, hvor det ikke ligger naturligt til dig. For nogle mennesker ligger det naturligt. Få det gjort. Det er et kongeråd, og vi sender en kærlig hilsen til alle dem, som har været ramt af stress, eller depression, eller angst, eller hvor der er ubalance i deres liv. Ja. Altså, jeg vil sige, det, jeg kan, jeg, som sagt, så er jeg lidt sort-hvid, så har jeg jo altid været sådan lidt, tag nu en lur, ikke? Mm. Men da jeg lå på det lyntog, og troede, at mit hjerte var ved at stoppe, der havde en lur sgu ikke hjulpet så meget. Jo, den havde været lang, hvis ja. Det var rigtigt, ikke? Ja. Men det er noget, altså, det er noget, jeg vidste slet ikke, det kunne ramme sådan. Altså, vi slet ikke, at det kunne gå ind. At hjernen kunne trick kroppen. Jeg tror, at der var så meget galt, at ja. Det kunne genskabe, at jeg troede, at jeg havde fået en blodprop. Ja. Så det, ja, tag det meget seriøst. Jim, vi skal lige prøve at gå tilbage til dit yngre jeg. Ja. Fordi hvis du nu skulle give dit yngre jeg et godt råd, fordi nu har vi lige snakket om her nu, og den alder, du har nu her i 40'erne, var der nogle ting, vi skal være opmærksom på, og den der ubekymrethed, som jeg i hvert fald havde i 20'erne og i 30'erne og i starten af 40'erne, den har jeg skiftet ud med, okay, jeg er ikke udødelig, jeg kan godt dø, jeg ved, jeg skal dø. Så hvis du nu skulle gå tilbage til dit yngre jeg, og du kan give dit yngre jeg et godt råd, hvordan vil rådet lyde, og hvilken alder har du? Er bare et? Kan jeg få ja, du kan prøve at snige dig med, du har mange okay. Ord, der skal ud af dit hoved. Jamen, en ting. Man har jo sindssygt mange bekymringer op gennem sit unge liv. Og der vil jeg sige, det kan være helt for, hvad skal du blive til?
Det kan være familie, det kan være børn, det kan være uddannelse, det kan være... Altså, det er alt det der. Men når man var lille dengang, så så man sig selv, hvad sker, når jeg ender med et overskæg? Hvor er jeg så henne? Altså, hvad skal man blive til? Der er så mange ting, ikke? Og der kan jeg huske, jeg tror, det var, da dronningen hun fyldte 70 her, der så jeg, hun blev nemlig spurgt om det samme, af en civil, hvor hun sagde, hvis nu dronningen, deres majestæt, dronningen var 17 år igen, hvad ville de så sige til 17-årige? Og hun sagde, det er et mærkeligt spørgsmål, sagde hun så, jeg ved sådan ikke rigtig. Hun sagde, sagde hun så, det skal nok gå. Det skal nok gå. Og det synes jeg, hvis jeg skal kigge tilbage på det, og tænke på, hvor meget man har haft af ting i sit liv. Det kan være kærester, det kan være badminton, det kan være familie, det kan være alt muligt. Sygdom, alt muligt. Ikke en selv, vel? Men det skal nok gå. Altså, det skal nok gå. Altså, du kommer videre. Du bliver stærkere. Du der åbner sig nye døre, og der er hele tiden noget. Så det skal nok gå. Ja. Hvis man går tilbage fra den alder, jeg har nu lige fyldt 48, og tænker på, hvor meget man har ligget og grædt, og det er slut, og alt muligt. Ikke? Altså, ja. Det er jo sådan et stykke hele det liv, man har været igennem. Ikke? Ja. Så det skal jo nok gå. Så er der en anden ting, som jeg jo faktisk har en, og det er så mere sportsligt. Og det kan også bruges, det behøver ikke være sportsligt, det kan også bruges, fordi jeg vil gerne have brugt den i skolen også. Ja. Du må nævne et tal for mig, så løber jeg ud af døren, hopper ud af min altan her, ikke? Altså, jeg er jo direkte angst forbi for tal, ikke? Okay, men det er, at det kommer ikke tilbage. Og det vil sige, at hvis jeg var stod der, hvor jeg var 16-17 år, og vandt alt, på den ene eller den anden måde, i alle kategorier og sådan noget. Altså, jeg har erkendt det, at jeg ikke havde talenter. Så det gør ikke ondt på mig i dag. Men jeg har jo været der. Og jeg har jo mærket, hvad det har gjort på mig. Altså, nu siger vi talentet til matematik, eller? Nej. Badminton. Ja, der havde du... Jo, men jeg tror jo på, at man kan... Det tror jeg på, at man kan lære, hvis jeg havde passion for matematik, så skulle jeg nok blive god til det. Ja. Altså... Men det er badminton, det her. Det med, at det kommer ikke tilbage. Du kan ikke blive... Så når du er 48, så er det er ikke der, du skal gøre alt, hvad du kan for at komme i god form og blive den bedste badmintonspiller, du kan blive. Det er... Du har det tid, du har. Det kommer ikke tilbage. Når du først er forbi den alder, når Father Time, han vil... Ja. Den er der ingen, der har slået. De er blevet bedre til det, vil sige. Man kommer længere og længere op i sportsgren. Ja, men der hvor er de holder. Der ikke nogen, der slår Father Time. Slet ikke i badminton. Så får det gjort. Det er der. Det er nu. Det er når du er de der 18-19 år, og du begynder, du kan se, at du er et talent, og du kan faktisk nå noget med din sport. Ja. Sørg for, at du står tilbage, når du er færdig med den her fornemmelse af, jeg kunne ikke have gjort mere. I stedet for at stå med, hvad nu hvis jeg havde? For der er mange, der ikke kan. Der er også mange, der får det svært efter. Jeg har accepteret det. Jeg havde ikke talentet til at tage et par løbsko på. Jeg havde ikke talentet til at tænke over træning, inden der var træning. Og efter træning, og hvad det ellers er. Det ville jeg ønske, selvfølgelig, ville jeg da være helt med, at jeg havde haft det dengang. Så kunne det have været endnu bedre. Altså, ja, det gør det. Ja. Og det, hvis jeg skulle tale til... Mit 17-årige, til en 17-årig Lauke, men lad det ligge. Så ville jo være det, jeg skulle prøve. Det ville nok være svært, for det var nok også svært, for det har jo, der er jo masser af trænere, der har prøvet, ikke? Kostplaner og mentale ting. Altså, ja, hold nu kæft, giv mig bare den kugle, så går jeg ind og vinder. Så går jeg ind og smadrer den. Ja. Altså, og det vil jeg, altså, det vil jeg sige, for det, altså, det er nu. Og så lad være med at have den der selvmedlidende. Det er så nu. Altså det er jo sådan noget, det er jo sådan noget, når jeg sidder med det job, jeg har nu, når jeg ser de danske badmintonspillere, jeg ser dem som ting som Victor, jeg kan blive helt fascineret og stolt af det, han gør, hvor man bare siger, okay, han vinder hver en sten. Ja. Hver en sten.
Altså, og der er nogle kæmpe muligheder. De er altså endnu bedre muligheder i dag, for de kan rent faktisk tjene gode penge ud internationalt. Ja. Så har du en ekstra gulerod, hvis det var det, man ville, ikke? Nu er det først og fremmest glæden, der skal drive det. Og det er det også stadig hos Victor. Ja. Glæden for at blive bedre, for at optimere og blive bedre hver dag. Det vil være det, jeg vil give som en råd, at det er nu. Altså, det kommer ikke ikke tilbage. Igen. Nej. Nej, det kommer ikke igen. Altså, du kan ikke stå, jeg kan huske, jeg havde lige en periode, hvor jeg var på 115 kilo, eller sådan noget, efter at stoppe, ikke? Og så tog jeg mig sammen, og så kom jeg ud og var vanvittig form lige pludselig. Ja. Bedre form, der er spillet. Ja. Tænkte, hvad fanden? Skulle der ikke mere til? Skulle der? altså, og det er jo sådan noget, ikke? Og ja. Der vil jeg da sige, altså, og det er noget, jeg har brugt i min træning, til det dem, jeg har trænet og spillet på, det er altså nu. Ja. Det kommer ikke igen. Jeg tror, det er Søren Kierkegaard, filosofen, der siger det her med, at livet leves forlæns, men forstås baglæns. Altså, og det er også, jeg tror faktisk, jeg har haft snakket med Anders Bosen, men det her med, at som en citat, jeg har taget til mig, jeg ved ikke helt, hvor det kommer fra, men det er bedre at have forsøgt at have fejlet, end slet ikke at have forsøgt. Altså, det kommer jeg til at tænke på med det, du siger. Altså, fordi vi havde en snak om, og på det sidste punkt, tror jeg, Anders han var nummer top 10 i verden. Og så, jeg tror, han var også en femmer. Ja, jeg tror 5 eller 6 var det bedste, ja. Ja. Og vi havde været ned til Swiss Open, og så havde flyveren hjem og snakket lidt omkring det her med, hvem kan gå hele vejen, og hvornår har man prøvet nok? Hvor Anders synes, der var jeg tror, det var en dansk, hvad laver han her? Han bliver jo aldrig god. Altså, og hvornår er man god? For det er jo subjektivt. Altså, hvornår er jeg god nok? Hvor at vi så havde snakken, jamen, jeg vil gætte på, når han er 30, så kan han sidde tilbage på kigge tilbage på og sige, jeg gjorde alt, hvad jeg kunne. Jeg var ikke god nok i forhold til, hvis hans drøm var at komme i top 50 eller et eller andet. Altså, ja, det er bedre end der. Ja, der har jeg har stor respekt for de folk, der jeg går all in, og jeg blev ikke så god, som jeg havde drømt om, men jeg gjorde alt, hvad jeg kunne. Det er mega godt råd. Så det ville være det, fordi så undgår man undgår at blive den, der sidder nede på sadler nede på Western Saloon hernede på Frederiksberg og siger, ej, jeg kunne være blevet den og den og den. Ja, men det blev du ikke. Der er jo mange skjul og reklamer for nattelivet barnet her på Frederiksberg. Jeg skulle finde et eller andet billede, der sad med, men du kender godt typen, ikke? Der sidder og siger, ja, den, hvis jeg havde, og hvis jeg bare, ja, men du gjorde det ikke. Nej, og det er der, hvor man skal ende med at sige, jeg prøvede, men det var der ikke. Ja. Og der kan man sige, jeg har jo arbejdet meget med at finde ud af, hvorfor ikke. Altså, jeg kunne godt have gjort mange ting, der havde været bedre for min karriere. Men hvorfor gjorde jeg det ikke? Ja. Og det kan da jo have været en frygt for fejl, jo. Præcis. Ikke? Altså, det kan være en ting. Det andet er, du har nok bare ikke det træningstalent. For det er et talent. Det er vitterligt et talent, at kunne arbejde med sig selv på det plan. Det er altså, det er ikke bare noget, der... Altså, så var der masser. Der er ikke masser af dem. Nej. Det er der altså ikke. Peter Rasmussen var også, det er jo nok mere min overgangs... En voldsom type, ikke? Altså, hold op, han gik også over længere. Ja. Der var ikke nogen, der havde set, at han skulle blive verdensmester. Nej. Så han er meget, meget... et godt eksempel også. Til de yngre lyttere og verdensmester i 1995 i Glasgow. 97. Det er fuldstændig rigtigt. 97 Glasgow, ja. Jeg så kampen. Den var lang. Ja. Jun også. Ja. Gik i krampe. Ja. Så det, men det vil være mit råd. Det er fedt. Jeg kommer til at tænke på et andet citat fra en amerikansk coach, enten basketball eller fodbold. Det kan være, du kan rette mig og sige, nej, det er, han er sådan og sådan. Men han siger det her med viljen til at vinde. Som du har haft, tænker jeg, er ikke lige så vigtig som viljen til at forberede sig på at vinde. Altså, og det er det, der kommer til at ske i træningslokalet. Altså, at når vi, at jeg kan også se nogle gange, når jeg har nogle spillere, at sige, nu er det kampdag, nu er det lørdag. Jeg vil gøre alt lige nu her for at vinde. Men når så kommer til træningen tirsdag eller mandag, så nu skal vi gøre det her. Jamen, jeg er klar på lørdag, men nej, jeg gider ikke det her. Altså, den der, jeg tror, det er som du også siger, det er det, der kan adskille etterne af dem, der er øverst på medaljeskammen. Hvem var det, der sagde det? Jamen, jeg skal lige skrive det lige i show notes her. Det kunne godt lyde som noget Phil Jackson eller et eller andet i basket. Ja. Ja, jeg vil ikke sige et eller andet. Jeg kan ikke det. Ja, men den kommer lige med, men det er i hvert fald et godt citat. Har vi så ikke en ny bog? Hedder det ikke noget? Eller viljen til... Den hedder Vindervilje. Vindervilje, ja. Nej, men der er ingen tvivl, og det er jo det, det er jo, det er jo,
kan man sige, igen, det er jo ikke sådan, at man kan tage en, som slet ikke vil vinde i kamp, og så lave et godt, grundigt stykke arbejde, og så vinder det. Det kan du ikke. Præcis. Ej. Det er bare lige vigtigt at få det. Ja. Altså, jeg vil gøre det sådan her, og sige, nu har jeg jo nogen, jeg kender, Peter Gade, mm. Okay på en bane, stille og roligt, indeni. Victor Axelsen, du kan tage Anders Bogen. De havde lige så stort bål inde i sig, som jeg havde på en bane. Mm. Det kom bare til udtryk på andre måder. Ja. Tro mig, og det er jo det, som jeg har en kæmpe gave i dag, når jeg kommenterer. Jeg kan godt se det. Ja. Jeg kan se, når spillere, når det der bål derinde, når mindre været ved at sætte ind, irritationen, ja. Jeg kan se det på dem. De er bare sindssygt gode til at håndtere det. Ja. De er vanvittigt gode til at bruge det til at finde en løsning på at vinde. Det kunne jeg også. Det så bare meget anderledes ud nogle gange. Og nogle gange gik det alt for højt. Og så gik det galt, ikke? Mm. Var du træner dengang, jeg smurte banan ud i hele Lillerøds omklædningsrum? Nej, han deler selv historien her. Nå, okay. Jeg var er det? Træner der for... Var... Du får lov at sælge den, Jim. Kom så. Jo, men det var... jo, men det var jo... der var taget noget frugt med. Der var masser af bananer for at gentage for siden mødt Lillerød. Jeg tror, det var mig og Peter Gade, der mødt Jonas Rasmussen og Michael Lamp. Jeg kan ikke, det var sådan noget, vi følte os fuldstændig bortdømt. Men også, var det var den dag, da vi blev. Det var bronzekampen, jeg holdt hjemme, tror jeg. Er det jeg tæt på. Det er sådan et eller andet. Jeg kan i hvert fald selv gade op på dommerstien, og der skal noget til, han skal der. Så der må have været et eller andet. Men jeg har simpelthen tabt hjælpen, og jeg kommer ud i omklædningsrummet og ser de bananer og klasker mig over alt og kører. Ikke? Og det jo sjove er jo... at i det, jeg sætter mig i bilen, der har jeg jo simpelthen så dårlig smittighed. Ja. Jeg ved godt, det er forkert. Jeg ved godt, det er ikke... Nej. Ikke? Og jeg har også en far og en mor, der er forholdsvis konsekvente på de ting, altså, der nok skal fortælle mig, når det er ikke godt nok. Mm. Og det sjove står jeg jo, Gade, han ringer til mig, havde mig i sit der køn fint. Og siger, Lauke, for helvede, er det dig, der har klasket bananer over væggen? Nej, siger jeg så. Hvorfor beskyder jeg altid mig på de ting og sådan noget, ikke? Og hvor du så indrømme jo, at ja, det var altså mig, ikke? Men det er jo ikke noget, men det er jo bare for at sige, der gik det for langt, ikke? Og der taber jeg nok også en kamp. Jeg tager mange kampe på, at det går for meget. Jeg havde en zone, jeg kunne være i, hvor jeg var rigtig god, også selvom jeg blev tosset og sur. Og den har også vundet mig mange kampe, men der er også nogle vigtige kampe, jeg har tabt, hvor jeg godt ved, nej, hvorfor gik jeg derop? Hvorfor gik jeg ud af det her spændingsniveau, ikke? Mm. Men altså, jeg måtte jo rydde op for mig op i Lillerød, og jeg måtte jo komme op med en kasse øl næste gang. Kasse øl til halvmanden, der havde malet det. Han skulle jo male det hele om. Ja. Men han var meget, meget flink. Ja. Og sagde, det skulle jeg ikke tænke på, og han sagde, synes, det var totalt cool at komme tilbage og sagde, undskyld, når kom en kasse øl, og selvfølgelig så kunne han godt lide at se mig spille sig. Ja. Han går lige lidt action, men det er jo bare en lille ting. Der er mange ting. Det er en helt anden podcast. Men ja. Der er jo måtte nogle gange, altså det er bare for at sige, det er jo ikke sådan, jeg er gået udefra og bare synes, det er helt fedt hver gang. Så er jo også totalt røde ører, ikke? Der er også mange dommer, jeg måtte sige, det må du altså undskylde. Men det er jo det her temperament plus en ekstrem kreativitet i et match, der bliver en perfect storm. Ja, altså den der passion jo, altså for det, du elsker. Ja. Så, Nu glemmer spørgsmålet, men det var bare en sjov historie. Vi var det der yngre, for nu skal vi lige frem til i dag her. Ej, vi skal, jeg har også et spørgsmål, jeg stiller til mine lyttere, nemlig, vi kigger frem i tiden. Mm. Hvis du skulle give dit ældre jeg et godt råd, hvordan vil det lyde, og hvilken alder har du, når du tænker, at det her råd er på sin plads? Så vil jeg give nøjagtigt det samme råd, som jeg gav mit yngre jeg. Mm. Og det er, det skal nok gå, eller? Ja, det er den ene ting, ja. Og det er nu. Og det er nu. Fordi at du ved ikke, hvad der sker. Mm. Altså det liv, som jeg har haft, det er ikke nogen som helst på noget tidspunkt, jeg havde regnet. Jeg tror heller ikke nogen andre, at jeg skulle sidde og være talsmand for badminton, og sidde og ytre mig om dansk badminton, og så kommentarer. Der er måske nogen, der har tænkt sig i den fasong, jeg har, og jeg godt kan lide at snakke. Mm. En god idé, det er godt at få sin mor at snakke igen. Men på de punkter, der havde jeg aldrig set, at jeg skulle lave det her. Så du ved ikke, hvad der åbner sig. Nej. Så det er at være i det nu. Du ved heller ikke, hvad der sker med badminton. Det er jo en anden ting. Du aner ikke, hvad der sker med badminton.
Så jeg er i det nu. Mm. Og jeg gør noget ved det nu. Jeg gør noget nu ved at få udviklet mig i det, jeg er i. Og det er jo så min kommentering. Og specielt, hvad kan jeg gøre for badminton, for at vi udfordrer os hele tiden, også på TV2 Sport. Hvordan kan vi udvikle produktet? Altså, hvordan kan vi gøre det bedre? Det ja. Er en gigant kamp, fordi vi er totalt i hænderne på BWF, ikke? Mm. Så det er jo fedt at have en masse idéer, og så sætter de 5 kampe på TV-banen, som ingen gider se, ikke? Ja. Ej, sjældent, ingen gider se, men altså, det kunne jo for eksempel være Victor, der ikke løber på TV-banen, ikke? Ja. Så er vi danskere, for eksempel, ikke? Ja. Så der er en masse udfordringer, jeg synes, der er spændende i det, jeg laver nu, hvor jeg både kan udvikle mig selv, men ikke også min udvikling, kan jeg måske være med til at udvikle produktet og sporten. Og så samtidig ikke helt vende det blinde øje til at have meninger om dansk badminton. Og stadigvæk tur sige det, der ikke er populært. Ja. Hos alle. Altså, der er jo nogen, der synes, at, og det kan jo være, at de har ret om, når jeg skal sidde og give mig, eller når du snakker om den alder, jeg har, ikke? Lad os sige, det er nok næste, lad os sige, det næste 30 år. Ja. Det er som, ikke? Så kan det være, at de sidder og siger, hvad sagde vi? Det er fint, men jeg er stadig glad for, at jeg havde måske udfordret det, eller, og der har jeg ikke bare tænkt mig alene tilbage. Fordi jeg kan også mærke, og det er jo det, der får mig til at brænde endnu mere for, når jeg siger noget, der er altså nogen derude, der ikke har et talerør, og de får et talerør gennem mig. Ja. Og det er ret stolt af. Så det vil være det samme råd. Og så igen, det skal nok gå. Der kan jo ske en masse ting. Ja. Når man har ligget sådan på et tog, så kommer der noget perspektiv på tingene. Ja, det gør der. Fantastisk, Jim. Nu skal vi virkelig, nu står der A29, som det er i badmintonverdenen, det er den sidste duel nu her. Ej, Jim, inden... Så svips jeg jo her. Ja, der er det overhånd, den kommer ned og hvad fanden... Ej, ja, det har jeg aldrig lavet. Det har jeg aldrig lavet, jeg kan ikke finde ud af den. Jim, hvem kunne du godt tænke dig, jeg skulle invitere ind til en snak i Mental Vinderstudio? Hvis du kunne invitere en gæst ind, som kunne være interessant. Det bliver nok svært. At finde en, der er lige så interessant som dig, ja. Men en rigtig, rigtig god ven, jeg synes, der er rigtig, rigtig interessant, fordi han har en sjov, sjov historie. Også. Hvor vi har lært hinanden at kende, hvor vi faktisk er meget lige, men meget udadtil, meget forskellige. Det vil være en Jon Dahl Thomasen. Ja. Men han er forholdsvis travlt. Han er forholdsvis travlt, mand. Og ikke det, men han vil være rigtig, rigtig interessant at snakke med. Ja. Lige med at have haft en fantastisk karriere, men også er i gang med en fantastisk trænerkarriere. Ja. Jo, en helt anden sport. Ja. Angriber. Mm-hmm. Landtænker lige, hvordan er han? Altså, det er jo... Det er bare ikke for at tage bad, dog åbenlyst vil være badminton. Ja, ja, ja. Dem har du nok mange af, tænker jeg. Men han vil være af. Fedt, det er noteret. Så vil det... Hvad med Magnus Johannesen? Magnus Johannesen? Ja, fordi han står lige i orkanens øje lige nu. Ja. Det er noteret. Altså, det er meget sjovt at få et perspektiv på, hvad er det, han tænker nu. Du kan sige, nu har du nogen, der har været det igennem. Eller, ja, ja. Ved. Han står jo lige nu, taget et skifte, flyttet over til Brøndby, fast på Brøndby. Ja. Altså, hvad er hans... Hvad har han at tanke om, hvor det er, han vil hen, og hvordan der sker kæmpe udvikling i badminton? Mm. Fordi nu er det jo, nu med Anders Antonsen er jo også flyttet. Ja. Hvordan har han tænkt sig at håndtere det? Mm. God idé. Ja. Så vil jeg den grad også invitere, så vil jeg invitere den nye er det sportsdirektør? Langbak, Christian Langbak. Christian Langbak, som ja. Er ny direktør i Badminton Danmark. Ja. Han vil jeg også invitere og spørge ham til, fordi han har jo både en badminton tilgang og så har han jo haft en anden tilgang erhvervsmæssigt. Mm. Hvad ja. Er han bringer, hvad vil han bringe ind? Ja. Jeg ved jo ikke, jeg kan ikke rigtig finde ud af, om han skal have noget med, men det kunne være sjovt at spørge til ham til med, hvordan ser han dansk badminton? For nu kan jeg jo læse, der var en artikel her, men det med, han vil gerne ned i de mindre klubber. Mm. Han vil gerne ned i klubberne og sådan noget. Det kunne jo være spændende at høre, men nu har jeg jo ligesom ytret mig
Ja. om nogle af de ting, så kunne det jo være spændende at høre ham, og hvordan han ser tingene, og hvordan han mener, at man kan genoprette lidt af det, kan man Ja. sige, den struktur, man havde, hvor udviklingen var højere end de kortsigtede løsninger. Så han ville være en spændende at høre hans perspektiv på det, og det synes jeg ikke, Fedt. man helt har fået nu, så der kunne du have Ja, det er noteret. en god en. Tak. Det vil have nogle Fedt. tanker. Ja, Christian Langemark, Magnus Johannesson og Jon Dahl Thomasson. Fedt. Jim, det har været en fornøjelse. Tiden den er altså fløjet afsted, og den her podcast, den bliver helt sikkert delt op i to episoder. Så det er tak for, at du vil dele og inspirere mig og lytterne. Det har været en fornøjelse. Det har været et godt selskab. Lige Og til måde. dig, kære lytter, hvis du synes, at den her podcast, den fortjener at blive hørt af nogle af dine kollegaer, venner, badminton, tosser, passionerede kollegaer, eller dem, som du træner med, så er det bare med at dele den her podcast. I næste uge gør vi det igen, indtil vi høres ved. Ha' det fantastisk, og så er det ud og smadre nogle fjerbold. Tak til denne episodes samarbejdspartner, Yonex, Yonex Scandinavia. Yonex er min foretrukne leverandør af sportsudstyr til Ketchersport. Besøg Yonex Scandinavia på Instagram eller Facebook. Her får du historier om verdensklasseatleterne og nye produkter, som kan hjælpe dig til at få endnu bedre præstationer. Tak for, at du lytter med.